Mixels. Postbud. Keramisk pirate Rex. Pindsvinekobra. Tierskår. Og snart keramisk teddy sommerfugl. Køb den allerede i dag. Keramisk teddy sommerfugl. Køb nu. Varen sendt. Hvornår den må den komme? Jeg gik desværre forgæves. Postbud Sorge. Jeg gik desværre forgæves. Postbud Sorge. Tag den. Hallo? Seismo. Sorge afleverer. Jeg misser altid. Hjælp. Sorge hurtigt. Men vi cracks der stopper ham med plan solid som sten. Kappesten sagde det en stopper for Sorge. Du får til dit sommerfugl. Jeg gik desværre forgæves. Tag den. Hallo? Ingen til de sommerfugl, ja! Yeah! Sorge, hurtigt! Men jeg har plan solid som sten! Vi graver, vi gemme! Sorge, komme, vi fanger! Tag de sommerfugl! Nu, grave! Jeg har fanget Sorge! Jeg er fanget! Drenge, jeg har plan solid som Kuba! Mix! Max! Nu skal vi trække din tempo! Pakke sig shop! Åh, den meget smuk! Keramisk tæt i sommerfugl! Den er min! Min plan lykkes! Woohoo! Oh yeah!